sætte forløsningen, vanlig fremhjælp. Ha' altid klart på stuen øh, nitroglycerin spray, oxytocin øh, jeg kommer til at vise kun vanlig spontan fremhjælp, øh, ikke øh, tangforløsning. tankforløsning. Det vigtige ved sætleje er, at man har hands-off indtil navlestedet er født. Eventuelt kan man understøtte øh, kroppens stregning, så at den ry ryggen vender op over -like kan aldrig forløses med ryggen til. Fra navlesæt er født er det aktiv forløsning, det vil sige, at man forløser arme, skuldre af modum løvsæt og hovedet vanligvis af modum morisos mellevejt.